Hej. Hej og godmorgen. Vi laver en morgenrutine video her for jer i dag. Vores morgenrutine, det er sådan lidt en weekendferierutine, hvor vi ikke har travlt. Er det ikke rigtigt, så? Ja! Ja, vi har weekend i dag. Og vi er power, mamma. Hvilke børn har vi det? Og vi kan lave ris. Vi leger med ris lige nu. Så i dag er det simpelthen bare sådan en afslappningsrutine, der hvor vi ikke har noget, vi skal nå. Så lad os komme i gang med rutinen. Så skoller jeg lige vores tandbørster her, fordi at, så bliver de rene. Vi slipper for alle bakterierne, og det er egentlig super nemt. Jeg koger bare hovederne i noget vand i et par minutter, og hælder kogende vand ud over selve den elektriske del. Og så er de egentlig meget, meget hurtigt klar til brug igen. God som nye. Pigerne bliver altid gjort klar først og får mad, og så imens de spiser, så plejer jeg altid at gå ud og gøre mig klar. Fordi så, så har jeg tiden til det, og så når vi ligesom bare vores morgen. Så det er sådan lidt sådan, vi gør hjemme hos os. Vi er alle sammen spist morgenmad, og vi er egentlig fuldstændig klar for dagen. For det gør vi altid. Det første vi gør, det er, at vi er fuldstændig klar. Spiser morgenmad, så vi er klar. Normalt ville vi nu gå med Coco, vores lille lækre hund. Er det ikke rigtigt? Ja. Men fordi jeg slog min fod for et par uger siden, har min hund været hjemme hos min mor og min lille bror. Så derfor skal vi ikke lufte hende nu. Men det vil ellers være det, vi plejer at gøre lige nu. Er det ikke rigtigt? Ja. Så vi slutter videoen her. Og det var det, vi laver i vores morgenrutine. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Husk at give os et like. Og abonner også lige på kanalen. Og hvis I vil se flere af sådan nogle morgenrutiner her, vi kunne jo også eventuelt lave en dag, hvor vi skal i børnehave. Det er bare lidt sværere, for det tager tid at filme alt det her, ikke også? Men det vil vi også gerne. Men tak fordi I så med.